Jeg zoomer ikke eller noget, jeg filmer der bare. Sur strømning, take one. Hans, hvorfor er der lys på din blitz? Det skal det vel ikke være? Jeg har jeg vist gjort nu, tror jeg. Ja. Jo, det kan jeg sagde nemme at fortælle dig, den er der. Føj for helvede. Det lugter ligesom en gammel kloak, mand. Den er ikke slem, den her. Jeg har købt den for billigt. Føj for helvede. Det er løg, det der. Nej, den er god nu. Kan du stikke den i, mand? Ja, da. Jeg er jo gammel kriger, jeg lukkede lige før. Helvede, mand. Værsgo, drenge. Nej, for I for satan, det stinker, mand. Og den første, der kan æde sådan en, og ikke kaste op i kvarter, har vundet en flaske sprut. Kom så, Rulle. Ja. Hvad så? Så var det noget med, at vi skulle have kartofler først, det læste jeg. Det må du selv om. Skal herover. Eller skulle fisken på først. Det lugter ikke så grimt, som jeg tror. Det for helvede. Det går bare ben i, eller hvad? Det går også meget værre. Ja. Jeg skal jo fælde. Det var meget værre. Jeg er skuffet. Det er ikke direkte godt, i hvert fald. Ej, nu kan jeg sgu da. Det er da hele fisk, det her. Ja, ja. Ja, det er sgu da med lever og pisse og lort i. Ja. Det er bare en med lort. Hold nu kæft, der er de nok læg, mand. Ej, det lugter godt nok ligesom en gammel floret, mand. Fri for sat. Den er ikke slem. Nej, det kan... Den skal stå lige i sol i stedet for. Ja, det skal. Ja. Det er bedre. Ja, det er godt. Så tager vi lige Rulle. Han er første mand. Scenen. Skal alt det der med, eller hvad? Ja, det hele skal med. Folk brænder noget lever og værk fisk. Jo. Har I godt nok, Rulle? Ja, det er jo god. Det er ikke så slemt, som det er. Det blev noget lort. Nå, men det var bare for at få ham. Det lugter godt nok af lort. Jamen, nu kan du jo selv filme. Så kan du få, som du vil have. Yes. Det lugter under dem. Det lugter helvede. Det lugter vandens mand. Føj for sag. Kom nu, jeg. For helvede, skal jeg sådan ikke stå, mand. Men jeg kan da se, vi kan da slå de der amerikanere og kyllinger, der ikke kan tåle sådan noget. Ja, for helvede, mand. That's one motherfucker for you, Americans. Assholes. Kom nu, jeg. Kig på mig. Hold nu væk med hende, mand. Det betragtes som opkast, du er dømt ud. Rulle, you're my man. Du er sej, Rulle. Du er sej. Det lugter ligesom, når du åbner. Smager bedre, det lugter. Hvad sagde du? Smager bedre, det lugter.
Ja, et stykke mere, Rølle. Nu lugter det igen. Jo, det er ikke en ting, men kvart lugt og andre lugt. Og hvad? Og røgn og fisk. Ja. Lort og gammel kat. Har du en kat, der lugter sådan?